guess. Pig ass. I say what word in the butt? For helvede, hvorfor skal den være så catchy samtidig? Hvad for en? What in the butt? What in the butt? Hey! Hvad? Hey! Hey, you! Get out of my way! Ja? Kom lige. Jeg er gennem broen. Og op gennem den tunnel. Kom lige ind herhen igen. Hey! Ja, yeah, hey! Why you do this? Fordi der er en person, der stjæler os. Jeg har fundet ud af en ting, Nicky. Et til os. Og han er alt for doven. Jeg er ikke doven. Rigtig doven. Prøv at se her, Rasmus. Hvem laver mest af os alle sammen? Nej, Rasmus, der. Nå, det er mig, der har gravet det der. Nej, det er ikke. Jo, det er. Det var faktisk mig. What the fuck, Rasmus? Få lavet en lille hyggelig undergrund her. Lille hyggelig undergrund. Har I sten? Nej, det er det, jeg vil have skaffet. Jeg skulle bruge mere sten til broen. Kan du så give mig halvdelen af det? Jo. Ja. Det er, hvad jeg har. Hvor er det henne? Bag dig. To stykker. Yep. Rasmus, det er pinligt. Du er alt for langsom. Jamen, så må du gøre det selv, jo. Du har en jernpickaxe. Ja. Cheater. Nej, jeg er bare bedre end dig. Nej. Jo. I hvad? I pick, altså. Og hvad er det for noget? Jeg er bedre til at bruge min pick end dig. Det ved du så ikke. Nej. Og det ved jeg heller ikke helst vide. Nej. Jeg bliver meget skræmt. Jeg er bange. Jeg er meget bange. Hvad sagde du, Mikkel? Ikke noget. Sagde bare, du var... En valros, okay? Nej, jeg mener ikke. Bare roligt. Bare roligt, Henrik. Jeg mener, at det... Hvordan ser du egentlig ud? Wow. Du har en fucking Skype-billede, hvor du kan se, hvordan hun ser ud. Er det bare mig, eller... Er det lost her? Selvfølgelig er du lidt lost. Sheep. Relationship. Her er dit for, Henriette. Er det lidt foråret? Ha. Mikkel. Er den ikke muttet? Den er fluffy. Okay. Buttet er nuttet, altså. Mikkel. Er du foråret i dag? Ja, min... Jeg er lidt hård i dag, hvis man kan sige det. Break it down. Har Mikkel horen? Ja, selvfølgelig har han horen. Altså, det er Mikkel jo. Okay, det her burde være en god position. I say what word in the book. Du er lidt ulden i dag, Henriette. Aha. Ja, puns. Forvitser. Ja, så tror jeg sgu også, at vi skal på bunden, når vi begynder at lave dem. den. Og den. Lin. Og jeg tror også, vi begynder at løbe lidt tør for mad for osten. Det bliver så rart i næste opdatering, hvor får taber mad også. Mm. Selvom jeg har to kyllinger, men ikke noget steg med. Ja? Jeg kan lige, jeg kan fly. Du kan ikke flyve. Se, du døde lige. Okay, Mikkel. Hey, jeg kan fly. Holy shit.
Jeg kan se en Henrietta, der svømmer op fra vandet. En farmor i himlen. Eller hvad hedder den film? En arm. En armor. Farmor. En armor. Det er min armor. Altså. Ja. Flyvende farmor, der var den. Flyvende farmor. Henrietta, den flyvende farmor. Ja. Er der andre end mig, der godt kan lide Break It Down? Jeg kan godt lide at break it thing down, men jeg ved ikke, hvad du taler om. Sangen, Nøjstorm har lavet. Break It Down. Kender jeg den ikke. Sådan der, og kan vi lige få 4 stykker mere? Det kan være dejligt. Det kan være dejligt. Meget dejligt. Sådan der, og trapper igen. I say what in the butt. Rasmus, har du en har du noget sten? Jeg har en lille smule. Kan jeg få lidt? Der er det der, og så er der en lille smule, du kan tage fra ovnene derovre. Det er dog ikke særlig meget. Sådan der. Hvordan kommer jeg så ned på min platform igen? Sådan her. Jeg udlægger lige jeres platform hurtigt. What? Griefer, kick ham. No. Jeg byggede den igen. Ja. Jeg er en anti-griefer. Du er griefer. Jeg har ikke noget kul. Kul. Nej, en dårlig sang. Den er god. Nej, den er skide dårlig. Sådan der. Pikachu! Og så lige dem her. Fakkel. Okay, det her det bliver mit værelse. Så får jeg en lille farm herud. Skal lige bruge noget mere kul. Ah, perfekt. Perfekt antal kul. Oh yeah. Og sådan der, så har vi en bro. Ej, kunne det ikke være fedt, hvis vi kunne lave en bro op fra mit sted op til broen? Eller i hvert fald op til vores platform. Vi kunne lave sådan en form for spiral staircase ting, bare ikke... Ikke det sådan en 2x2 en, men sådan lidt mere fancy i det. Eventuelt kan jeg prøve at udvikle design til det, hvis det skulle være. Nej, men prøv lige at komme herned. Prøv lige at se, hvad jeg lavede. Det er mega fedt, synes jeg. Nej, det er så ikke. Sådan et lille hyggeligt sted. Lille sted, ja. Meget lille sted. Og så har jeg også et rum hernede til kister. Hvor? Hernede. Kunne du tænke dig nogle fakler? Ja, tak. Værsgo. Ja, det er i hvert fald et lille sted. Det kan være senere hen, hvis vi kommer til... Ja, det kommer vi selvfølgelig tid og netter, at du skulle samle noget quartz, og så bytte ud med quartz. Det tror jeg kunne se godt ud. På en måde. Men jeg synes, altså, det ser så fedt ud på en måde, når man har sådan... Normalt store platformer sammen med nede nedenunder. Det ser fedt ud, synes jeg. Okay. Hvad synes du? Altså... Jamen, jeg ved det ikke. Jeg plejer ikke at gøre det på den måde. Normalt plejer jeg faktisk at stille ikke at bo på sådan en ø her. Jeg synes bare, det kunne være interessant at gøre. Hvad er vej i hovedet? Men en bedre vej op kunne i hvert fald være
være god end bare den der. Mm. Jeg ved ikke, om vi skulle sætte en stige der til en start eller sådan noget. Hvad synes du, Henriette? Jumping out of the bridge. Vi har den hurtigt vej ned i hvert fald. Ja. Ikke? Nej. Ikke? Ikke? Hvad? Jeg kan lide, jeg kan være. Hvad laver du, Rasmus? Lav den vej op. Hvordan skal jeg så komme ind til min... Ja, okay, sådan der. Det er så hyggeligt, når man lige kommer op til hovedet. Ja. Det gør det bare endnu værre med de der pæne der, altså. Så kunne det være lige, hvis vi gjorde det sådan på puffface-måden, du ved. En blok og så to håndtag og et hoved ovenpå. Ja, lad os gøre det. Rasmus, skal du huske det her? Hvad? Nå ja. Men, jeg har ikke noget cobblestone. Au. Jeg er skønt, så vil jeg tør for cobblestone igen. Nej, jeg har cobblestone her. Nå, okay. Men jeg skal selv bruge det. Jeg kan høre det. Jeg går over og hugger noget mere cobblestone, så. Skal vi så også lave en bedre vej herover. Der er mange ting, vi skal lave, men det bliver sjovt, tror jeg. Det skal nok blive hyggeligt i hvert fald. Jeg kan ikke løbe mere. Åh, Henriette, fuck dig. Ja, det eneste jeg har, det er rødden kød, så... Jeg har 2 kyllinger. Jeg har 1 kylling. Ja, vi har nogle ovne, så... I ved nok godt selv, hvad I skal gøre. Så... Nenøjagtigt. Tag kyllingen, stik den op bag i og håb på, at den bliver varm nok til at stege. Det lyder hyggeligt. Ja. Du gør det bare, Rasmus. Okay. Nej, det skal du ikke gøre. Sådan der. Sådan der. Inde på, inde på Brilliant Splatterhood server der er jeg i level 327 i mining. Mm-hmm. Jeg synes, det er rimelig meget. Du keder dig. Nej, jeg skulle bruge en masse sten til slottet der. Og så hjælper det i hvert fald en hel del. Dæk, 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 dæk. Dæk, dæk. Og hvordan den var det nu, den sang gik? Dæk it up, up, oh, dæk it. Sådan var det. Dæk it up, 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 oh, dæk it up, up, oh, dæk it. Dæk it up, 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 oh. Jeg er en lille smule lag på serveren, men det overrasker mig heller ikke, altså. Amplified er designet til en stærkere computer end den. Der er zombie på øen. Unu! Han er forelsket Henriette. Hvad? Der var en zombie. Var det falske Henriette, der var blevet til en ægte zombie Henriette? Der var seriøst en zombie. Spooky. Jeg bruger for en ny pickaxe. Du kan få min... Oh my god. Rasmus, hvad synes du om mig? Det ligner meget godt. Det ligner mig faktisk ret meget. Nej, jeg mener det. Prøv at se her. Måske et sort stykke guld eller sådan noget vil være bedre, men det har vi selvfølgelig ikke lige i øjeblikket. Jeg synes, ej, hvor er han henne nu? Det ved jeg ikke. Nå, der var han. Prøv at se her. Hans træ, det der. Hans arme, kan du ikke se? Prøv at se hans arme der. Ja.
sådan brun her, og så er det sådan grå der. Ja. Men benene, de er der ikke. Ups. Ja, nu har jeg bare fået en stil. Jeg kravler op af Miki! Jeg kravler op af Miki! Okay, det lyder lidt forkert, men ja. Så nu er det bare mig og Henriette, som stadigvæk har hovedet på en pind. I vandet over, yes. Hallo. Søvn lækker på grund af det, Rasmus. Ja, men det går hurtigere, og det er kun et øjeblik, så... Hvordan er det nu, man laver en lem? En dør, der ligger ned. Det er jo meget træ, man skal bruge. Sådan der. Bød. Bød. Rasmus? Ja? Nå, der var den stige, jeg manglede. Der er også en stige her. Dammit! Virkelig? Jeg har også en ting mere til dig, Rasmus. Okay. Jeg glemte, hvad jeg lavede. Nå, jeg har fået lavet bo. Det går da rigtig godt hernede, det var. Nå, jeg kunne lave mig en... Du elsker at dræbe dig selv, okay. Ja, den har jeg ikke hørt før, så. Nej! Jo, det er rent faktisk sandt, jeg har kørt den før. Jo. Inde der, udfærd til freedom. Fascinerende. Good morning. Yeah. We will keep on in the moonlight. Lad være med at synge. Moonlight. Jeg synger ikke. Jeg vil lade være alligevel. Nej. Jo. Nej. Jo. Nej. Jo. Nej. Jo. Nej. Hvem stemmer for, at vi skal holde op med at synge? Mig. Nej. Ikke mig. Du har stemt ud af øen. Nej, ja. Jamen, jeg bor heller ikke på øen. Rent faktisk tænkte jeg slet ikke på vores Skype-log. Jeg tænkte snart på det der Robinson-øen. Eller hvad fanden det nu hed? Robinson-øen? Det der reality-show der på TV3. Hvor er I henne, Rasmus? Nej, jeg er op efter den tunnel ved broen. Jeg er ved at lave en vej hen til... Okay, jeg blev stemt ud af øen. Hey! Så sagt, jeg nævnte ikke noget om den ø, det er. Jeg nævnte noget om Robinsonøen. Hold kæft. Der er lige den forskel der. Nu har jeg lige splittet øen i to. Jeg elsker at drikke sig. Den er ny. Ja. Jeg tror ikke rigtig, at Henriette har forstået det der princip med survival. Overlevelse. Henriette, gå væk. Ja, det er stadigvæk også meget pænt. Har I noget jord? Ja. Hvis vi gør sådan der, og så sådan her, så tror jeg det ser pænt ud. Vi har ikke noget fucking jord. Jeg har noget jord her, tag det roligt. Så giv mig noget fucking jord. Ej. Så lop det fucking bange, din fucking... Du holder fucking kæft. Giv mig det jord. Så lad dig fucking være med at fucking slå dig. Du må kraftigt med at stoppe din fucking lort, mand. Din lort. Du ligner faktisk en lort. Du har farven til det i hvert fald. Hvad for en farve har din lort? Spørger jeg så bare lige om. Fordi jeg tror ikke... Jeg tror måske, du skal kigge forbi en doktor, hvis dit lort er fucking lyserød, altså. Jeg sagde dit lort. Især hvis den har sådan lidt gylden hår. Jeg tror i hvert fald, det er en god idé at kigge forbi en doktor, hvis det ser sådan ud. Jeg er ikke doktor. Nej, det er jeg heller ikke, altså. Eneste tidspunkt, vi prøvede at være doktor, var i Surgeon Simulator. Der var jeg den eneste, så tilklarede mig nogenlunde. Og du panikkede og smadrede alt. Det var så også meget skægt, at du gjorde det. Især at du kom til at smadre hans brystkasse ved et slag. Nå ja. Så...
Nej, jeg panikker. Boom! Har du... fisk. Den? To. Ja, to stykker tre. Så bare smid den ned til mig, fordi jeg har nemlig brug for det. Det er til de fattige dværge i Afrika. Okay, det er lige lovligt meget, men okay. Lige lovligt meget til de fattige dværge i Afrika. Altså det synes jeg nu ikke... Jeg synes ikke, når det kommer til sådan noget, så er der noget, der hedder for meget, altså. Åh, hej Miki. Gå væk. Hej. Ja, prøv at se. Hej. Det er ikke den Miki, jeg kender. Det er snart sådan... Hi. Fuck dig. Og sådan, prøv at gøre det med den anden. Er du klar? 1, 2, 3, nu. Hvad er det, I laver med mig? Vi står og hiver dig i armen. Vi står og hiver dig i håndtaget. Hold dig væk fra mig. Hold dig væk fra mig. Blød. Du fik Annette til at bløde. Fedt. Nå, nu er jeg nede i mit hoved igen. Oh, jeg fik en Mickey-hoved igen. Nej. Oh my god. Nå. Det bliver så øens Wilson, gætter jeg på. Ja, det er mig. Og vi, en af jer kom til at slå maleriet ned, kan jeg så sige. Det var Henriette. Ej, det var I ikke. Nej, det var der, der dræbte mig der. Nu er den ved siden af. Hvorfor fanden er det samme billede hele tiden? Altså, nej, jeg er awesome. Nej, det var okay. Ah, der var den. Hvad synes jeg? Hvad? Oh. Okay, så jeg står her med min døde vens hoved i hånden. Og vi nu står og taler til den, som om det er en person endnu. Åh, jeg ved, hvordan man får hovederne. Det her er en så fucked up, synes jeg. Okay, jeg er klar. Rasmus? Ja? Au! Au! Jeg vidste, hvordan man fik det. Er ikke du seriøst dit hoved? Ja! What the fuck? Mm. Nå. Hvad laver du her? Jeg går ned efter Rasmus' hoved. Du slår mig ikke, Rasmus. Lige der ikke. Nej, jeg slår dig ikke. Tag det roligt. Jeg slår jer ikke. Ja, jeg er blevet højere. Åh. Jeg har en tvilling. Det er en semesisk tvilling, det. Du har et hoved på toppen af hovedet. Nej. Oh my god, det må være lidt ulækkert at se. Hej, hej. Sådan man, den ene kropsdel kigger op, og den anden kropsdel kigger ned sådan. Hej. Oh my god. Det må være skræmmende. Jamen, hvem er tænkt lige på siamesiske tvillinger i en prøve? Hey, jeg tror på stå. Nå ja. Seriøst, hvor er den henne? Hvad? Ja. Jeg forstår ikke, hvordan man ødelægger. Jeg forstår ikke dansk. Ja, jeg forstår slet ikke det der dansk. Det er, altså, det er for fire mig simpelthen. Jeg kan slet ikke snakke, da det er dansk. Sagde du noget? Jeg siger i hovedet. Jeg hørte din sige det er et tegn. Tænkte, så måtte jeg nok hellere gå herover og begynde at fælde træer i stedet for. Jeg går ned med hul igen. Okay, det er godt. De elsker huller. Men hvem elsker ikke et godt hul, altså? Den der står værlig. Hvad er der edderkopper bare stået derovre uafbrudt nu? Der var sådan en edderkop, der stod herovre i to Minecraft-dage nu eller sådan noget. Tre. Det har i hvert fald været der et stykke tid, det er helt sikkert. Er der nogen, der har to stykker træ, som jeg kan få? Jeg synes, det er altid Rasmus, der gør det. Det er fordi, det bare har det. Det er dejligt, Rasmus. Du må gerne gøre det igen på et andet tidspunkt.
Og på den tidspunkt mener jeg nu. Åh, det var dejligt. Så er der ikke så meget mere, jeg kan give af. Ui. Sådan der. Så gider det forsvinde. Hvorfor kan jeg gå? Hvad? Epic fail af mig. Du havde placeret en blok oven på kisten, eller hvad? Ja. Ja. Jamen, jeg tror ikke, der er noget, der slog det der, da du fortalte, at min mus bare manglede batterier. Jamen, hvor dumme så også lige. Så dum som jeg nu er, altså. Det burde du da selv kunne regne ud. Hvor dum er du lige, altså? Fordi jeg er awesome. Du er dum, fordi du er awesome. Okay. Okay. Nej, jeg sagde, du er dum, fordi jeg er awesome. Nej, det lød ikke sådan. Du sagde, hvorfor er jeg dum, og så sagde jeg, fordi jeg er awesome. Ja, netop. Ja, så er du dum på grund af, jeg er awesome. Jamen i så fald, så må du da godt nok ikke være særlig awesome, altså.